Her bor jeg. Og lige derinde er mit værelse. Jeg har et vindue der, og et vindue der. Og herinde er indgangen. Så skruen er pænt af. Her er min skuffe. Her er mit fyr, og her må jeg hænge en jakke. Jeg tager lige skoene af. Herude har jeg vaskerum. Tør også nogen. Men det her det er så indgangen til der, hvor jeg har plads. Først kommer man ind til sådan et fællesrum, hvor der er stol og bord der. Og der er en sofa der. Og ikke noget fjernsyn, for det har vi ikke herovre. Herude der har vi sådan en terrasse, som er vores. Og der skulle gerne komme et bord på et tidspunkt. Men der er jo noget tid til, at vi skal sidde ude. Her har vi så køkkenet. Fin køkken med induktion, der er opvaskemaskine, og der er komfur, og ovn, køleskab, fin størrelse. Alting meget fint. Og så herhen har vi så først badeværelset, som er et ordinært badeværelse med brus og toilet. Herhen der har vi så mit værelse. Min nabo bor der. Men mit værelse er sådan her. Højt til loftet. Med bord, skrivebord og lampe og så fint, så fint. Og her har vi et skab og et depot. Først depotet. Det er bare til at have noget opbevaring. Og så skabet er sådan et dybt skab. Altså der er langt ind tilbage. Skjorterne først, og så er der hylderne inde bagved. Det er mit nye hjem.